Hold da op. Det er bare ikke meningen, jo. Nej. Altså prøv at trage den anden vej rundt, så den kommer lidt over andre tanker. Jeg er lidt træt. Hvornår er den? Og du skal bare blive ved og blive ved og blive ved, indtil han slapper af. Nej. Jamen, hvad hedder det? Trine er jo i elevplads. Den grå pony, det er elevplads. Hun må. Nå. De to andre er privat, men Selina springer vist lidt. Jeg har gør jeg, ikke? Ja. Jeg får helst rejse bare. Nej. Jeg er nu vist ikke så vild med det. Jeg tænkte på, hvis det var kun, får du finde den med på den der blev til et kryds? Selvfølgelig. Jeg tror, finde den tage lidt. Jeg skal kun lige have en også. Så kunne jeg godt lige prøve at hoppe lidt på de to bare. Ja, det kan du så. Når han er ruller, når du går den vej rundt, så tager du også, og så synes jeg, du skal stoppe med det, Finn, for ellers så knaller han af. Sådan, stille og roligt, ja. Super.